Velkommen. Jeg hedder Gitte Sparsø, og jeg vil læse et uddrag fra min bog Leadership by Care og Management by Fear. Case 1. 4 år med manipulation, vrede og løgne. Peter takkede ja til at arbejde i sin vens firma, men fortryder i dag sit valg. For vennen viste sig at være kontrollerende, nøjagtig og manipulerende, og Peter endte efter 4 hårde år med at forlade sin stilling. Jeg havde mine betænkeligheder, for jeg havde kendt direktøren for den mindre virksomhed i 30 år privat, og jeg vidste godt, at han var firkantet i sin facon. Men han beroligede mig, og derfor sagde jeg ja til stillingen i firmaet, som jeg synes fremstod meget professionelt. Ordene kommer fra Peter, navnet opdigtet, der har arbejdet både i Danmark og i Mellemøsten i forskellige lederstillinger. Det var denne viden, han kunne bringe i spil i den nye stilling, og men branchen var ny for ham. Efter at Peter havde sat sig i kontorstolen, fik han instruktion om retningslinjerne og metoderne i virksomheden. Han kløede på med at opsøge potentielle kunder, og det lykkedes ham at booke møder med en række firmaer. Til trods for at Peter godt mente, at han efter en oplæring var i stand til at holde møderne alene, insisterede direktøren på at deltage på møderne med de større kunder. Når Peter havde landet en aftale med en kunde, og opgaven skulle udføres, tog direktøren også ofte over. Direktøren tog ikke give slip på kontrollen, og som ny sagde jeg jo ikke noget til det, og fortsatte med at klø på. Men som tiden gik, fortsatte skævvridningen. Direktøren tog de mest interessante opgaver, mens jeg fik alle de kedelige, fortæller Peter. Peter tog på et tidspunkt fat i den aftale, han havde indgået, hvor der stod beskrevet, hvilke opgaver han skulle varetage. Han konfronterede direktøren med, at det ikke stemte overens. Direktøren havde dog uendelig mange forklaringer på, hvorfor det foregik på den måde, det gjorde. Når Peter stillede spørgsmålstegn med noget, så fik hans chef ham ofte til at føle sig dum, også i tvivl om, hvad sandheden var. Jeg fandt også ud af, at han fortalte forskellige historier til forskellige medarbejdere, hvilket fik det til at virke som om vi konsulenter indbyrdes ikke talte sandt. Vi blev derfor usikre på hinanden. Peter fortæller, at det indimellem skete, at direktøren blev taget i sin løgne, og det resulterede i en voldsom reaktion. I stedet for at indrømme sin løgn, så blev han voldsomt vred, skældte ud og påstod, at man havde misforstået noget. Det skete ofte foran kollegaerne, for eksempel i frokoststuen. Men han var en pænt charmerende mand, som pigerne var vilde med, så det var ikke umiddelbart til at forstå, at han manipulerede. Peter følte desuden et stort pres fra direktørens side, i det han fokuserede meget på omsætning og resultater. Direktøren var meget direkte og havde meget power, og så var han ikke god til at give ros. Derimod var han bedre til at se, hvad der kunne gøres bedre. Det er det tætteste, jeg nogensinde har været på at gå ned med stress. Jeg arbejdede hårdere og hårdere, og han fik mig hele tiden til at tvivle på, om jeg gjorde det godt nok, fortæller Peter og tilføjer. Vi har kendt hinanden siden vi var 20 år gamle, og han ved, at jeg er typen, der er drevet af ros. Hvis jeg ikke får det, så knokler jeg på for at få det. Jeg føler, at han misbrugte denne viden om mig. Efter 4 år i firmaet indleverede Peter sin opsigelse, og han fortryder i dag, at han nogensinde sagde ja til jobbet. Han var langt fra den eneste, der ikke brød sig om arbejdsklimaet, for virksomheden havde en personaleomsætning på over 300% i den tid, han var ansat. Peter har efterfølgende talt med nogle af sine tidligere kollegaer og kan konstatere, at hovedparten af de ansatte, der har haft provisionsløn, efterfølgende er havnet i retssag med deres arbejdsgiver.